og velkommen til Driving-webinaret. Mit navn er... Tak, dygtig bilist. Det er jeg glad for at høre. Mit navn er Oliver, og jeg vil præsentere webinaret for jer i dag. Jeg er direktør i Driving og står for den daglige drift, og I har jo nok snakket med enten mig eller en af mine kollegaer på et eller andet tidspunkt. Og hvis I ikke har det, så vil jeg byde jer velkommen til i dag, hvor jeg vil præsentere 3 temaer for jer. Det første, det er online elevtilmelding, hvor jeg vil forklare lidt om, hvordan I kan slå den online elevtilmelding til jeres køreskole, og hvilke fordele den også giver jer. Og det næste webinar, det er vedrørende den digitale lektionsplan, og hvordan man underskriver i den, og lidt lavpraktisk omkring, hvad det vil sige at bruge en digital lektionsplan. Og det tredje webinar, det vil så være om bookingsystemet, og hvordan man bruger de forskellige typer booking i Drivey, og hvordan det påvirker de forskellige brugere, hvor I selvfølgelig er velkommen til at stille spørgsmål undervejs, som det passer jer. Og så vil jeg prøve at svare på dem, og ellers så vil jeg samle op til sidst. Det er struktureret sådan, at jeg vil præsentere i godt og vel en halv time, og derefter så har vi 10 minutter, hvor vi kan svare på spørgsmål, stille spørgsmål, og så vil det næste webinar starte, hvor jeg så vil lægge et link ind til jer på webinaret. Så i forhold til elevtilmeldingen, der vil jeg prøve at vise jer, hvordan det ser ud, hvis jeg går ind på en køreskole, en testkøreskole, som jeg har, vise jer, hvordan man lægger det her tilmeldingslink ind på sin hjemmeside, og hvordan det så vil se ud, når en elev tilmelder sig til selve køreskolen. Så jeg vil lige prøve at dele min skærm og vise jer, hvordan de her ting de virker. Okay, så bør jeg kunne se mig være logget ind på min køreskole her, Real Olivers køreskole. Når jeg gerne vil slå min holdtilmelding til, så går jeg ind i skoleindstillinger, hvor jeg så vil finde det her, jeg vil kunne slå til, og jeg vil aktivere min elevtilmeldingsformular. Og så vil jeg så få det her iframe-link her, som jeg så kan tage, og så kan jeg lægge ind på min hjemmeside. Det kunne være en WordPress hjemmeside, som vi ser her. Der har vi så sat en side op, hvordan det kunne se ud. Og der ligger allerede et link derinde, som I kan se her, med et hold. Når jeg slår mit link til, jeg kan prøve at vise her på vores WordPress, hvordan det ser ud, hvis jeg gerne vil lægge det ind. Hvis min internet ellers vil tillade det. Okay, jeg tror vi vender med. Om ikke andet, så kan I se, at det hold, som fremgår her, det er det hold, som også vil fremgå, hvis jeg trykker på min hold herude i siden. Jeg ved ikke, om I kan se det, jeg gør, fordi det er som om, at min skærm er meget lille. Hvad med nu? Er det bedre? Fedt. Fantastisk. Okay. Nå, så prøver vi lige at gå tilbage igen. Jeg starter forfra her. Okay. I kan se, jeg er inde på min køreskole her. Med min kalender her på forsiden. Når jeg gerne
vil slå min holdtilmeldingsformular til, går ind på skoleindstillinger. Så trykker jeg på aktivere elevholdtilmeldingsformular, og så tager jeg den her iframe og lægger ind på min hjemmeside. Som står derunder nu. Men om ikke andet, så vil I kunne se, at de hold, som I har registreret i jeres holdmenu, er de samme, som dukker op her på min holdtilmeldingsformular. Og den her, den er simpelthen dukket frem ved, at jeg bare tog et stykke kode, og så lagde jeg ind i det en kodeblok, som hedder Short Editor, hvis du bruger WordPress. Og lige så snart jeg lægger den ind, så vil den fremgå på selve hjemmesiden. Og så er den faktisk klar til at blive brugt af elever. Det fungerer på den måde. I kan se, at jeg har en masse hold oprettet her, men der fremgår kun ét hold. Og det er fordi, at det her hold, det er det eneste, som har en startdato ude i fremtiden. Så vi kan se, at det starter 2022 faktisk i dag, kl. 8:30, men et år frem i tiden. Så det fremgår, hvis min holdstart den var overskredet, jamen så vil vi automatisk fjerne de hold med overskredet startdato fra menuen, så eleven kun ser de hold, som han eller hun kan tilmelde sig. Nu vil jeg prøve at tilmelde mig et hold, så I kan se, hvordan det foregår. Jeg vil også prøve at vise jer, hvordan det ser ud for en elev, når de går ind på deres mail og tilmelder sig. Så hvis jeg nu skriver her, Oliver Sørensen, og så kan jeg bruge et smart trick her, som jeg også skal fortælle til nogle af jer. Det er, at hvis man kan ikke bruge det samme e-mail til Drivey. Så hvis jeg skriver oliver@drivey.dk, vil det ikke virke, fordi den e-mail har jeg allerede brugt. Men hvis jeg skriver Oliver plus 91, så kan jeg bruge e-mailen i Drivey, og den aktiverings-e-mail, der sendes, den sendes faktisk til oliver@drivey.dk. Det vil jeg lige prøve at vise jer, men det betyder faktisk, at hvis I nu gerne vil teste oprettelse af elever eller lærere på jeres køreskole, og I har brugt jeres mail til køreskole-login eller til lærer-login, og vil gerne prøve elev, så kan I sige jeres navn før snabelaget plus, og så et tal snabelag, gmail eller hotmail eller hvad man nu bruger, .com. Så nu prøver jeg så at tilmelde mig. En kort note. Man behøver kun at skrive sit navn og e-mail til at starte med, og telefonnummer. CPR-nummer og adresse og postnummer og by er selvfølgelig vigtigt, men vi har gjort sådan, at eleven udfylder de her felter, når de kommer ind i Drivey, så de ikke bliver skræmt væk af at skulle skrive de her ting ind fra start af, når de tilmelder sig. Jeg har glemt at skrive telefonnummer, det gør jeg selvfølgelig lige med det samme. Så tilmelder jeg mig, så I har nogle spørgsmål. Og ja, det skal sige, at Kasper Willumsen, han sidder med mig på chatten, så han vil besvare jeres spørgsmål løbende, som de kommer ind, mens jeg så præsenterer for jer. Nu prøver jeg lige at gå på min mail her. Og I kan også se her, så snart en elev tilmelder sig, så får de en besked om, at deres tilmelding den er modtaget. De har fået en anmodning, eller de har anmodet om en holdoptagelse, for de er jo ikke blevet optaget endnu. Og så vil de så inden for kort tid modtaget et svar. Når eleven har tilmeldt sig, så får I en notifikation på køreskolen. I kan se her, der er en række forskellige elever. Og I kan også bruge den her, som hedder elever, der afventer godkendelser. Når I er inde på jeres elevside, så får I en liste over de elever, som venter på svar for, at de kan starte på deres køreskole. Jeg har så en masse testet ind her. Jeg har testet rigtig meget. Men hvis jeg nu tager en af dem, jeg tager ham her, min nyeste tilmelding, og godkender ham, så dobbelttjekker jeg, at informationerne er korrekte. I kan se eleven fra start af, som har tilmeldt sig det her hold, de har allerede en lektionsplan tilknyttet i
det er så et normalt kursus B her. Vi kan sige, at jeg måske hellere vil have, at det er den her lektionsplan. Men som udgangspunkt så vælger den lektionsplanen, som er tilknyttet holdet. Det kan I så lave om senere hen. Og så vælger den jo så, som I kan se, holdet her. Og de kørelærer, som også er tilknyttet holdet, de vil så også blive tilknyttet eleven, så snart de har tilmeldt sig. Så jeg trykker godkend. Så er Oliver Sørensen oprettet, og faktisk klar til at komme i gang med at bruge Drivey. Så om kort tid, så bør jeg modtage en mail på min Oliver@Drivey mail, som sætter mig godt i gang som elev. Prøv at se, mit internet det driller lidt, når jeg skal sidde og dele skærm, kan jeg se. Nå, men i mellemtiden så kan jeg vise jer, hvordan jeres holdtilmeldingsformular den ellers gør sig gældende, fordi en ting er ikke at smide den op på jeres hjemmeside og få flere elever ind gennem den, men vi gør faktisk nogle ekstra ting for jer, som er en lille ekstra gevinst, når det kommer til at skabe markedsføring eller få øget elevtilvækst. Fordi så snart I har slået jeres holdtilmeldingslink til, så vil I helt automatisk komme ind på vores Find Køreskoleside i den liste af køreskoler, som kan ses derinde, som jeg vil forsøge at vise her. Så I kan se på listen her, min Real Olivers køreskole er kommet frem, når jeg har aktiveret den. Derudover så har vi en række forskellige fifs til elever, der skal starte på nyt kørekortforløb her, som skal få dem godt i gang fra start af, allerede inden de har tilmeldt sig til deres køreskole. Hvilke ting de skal være opmærksomme på, og også hvordan en digital lektionsplan adskiller sig fra den traditionelle lektionsplan. Så det er den ene ting. Den anden ting er, at jeres køreskole med stor sandsynlighed findes på køreskoleoplysningen. Og der har vi lavet en aftale med teoriundervisning, som startede den i sin tid om, at når en køreskole tilmelder eller aktiverer sit holdtilmeldingsformular, så vil deres køreskole eller deres holdtilmelding faktisk fremgå af deres køreskole herinde. Så hvis jeg logger ind på køreskoleoplysningen, så kan jeg prøve at vise jer, hvordan jeg slår holdtilmeldingen til. Nu er jeg logget ind her og kan trykke på dine køreskoler. Så kan jeg se, at jeg har min Real Olivers køreskole slået op herinde. Hvis jeg trykker redigér, så kan jeg gøre det, at jeg kan gå ind på min Drivey-profil. Her. Så kan jeg igen trykke på skoleindstillinger. Og herindefra, der kan I se, at der er en række, som hedder holdtilmelding på køreskoleoplysning.dk. Den kan I slå til, og så får I et lille stykke kode her. Så kan man trykke kopier kode. Den kode kan I inde på jeres køreskoleoplysning bruger smide ind i det felt, der hedder Drivey Token. Den hedder så token herinde, det stykke kode. I kan se, at jeg har lagt den ind. Jeg kan lige smide den ind igen. Kopiere koden. Bum. Så kan jeg trykke gennem ændringer. Og herinde der kan I så også smide en masse andre ting ind, som link til jeres sociale medier, eller andre ting I gerne vil have, som eleven de skal kunne se, når de bruger køreskoleoplysninger. Og kort om køreskoleoplysningen, så er det en side, hvor elever via teoriundervisning kan give en anmeldelse af køreskolen, men udelukkende i form af stjerner, så de kan ikke skrive kommentarer. I vil ikke skulle sidde og styre dårlig omtale, som hvis det var Trustpilot. Det er udelukkende i værktøj for elever at finde køreskoler i deres lokalområde, så se på, hvad andre elever de har
har givet os stjerner til de pågældende køreskoler. Og hvis I ikke er tilmeldt, så kan I tage fat i til undervisning med det samme. Jeg er sikker på, at I gerne vil tilmelde sig, og I kan også tage fat i os, så skal vi nok sørge for at få jer oprettet på den ene eller den anden måde. Men nu kan I se her, der er en tilmeldt køreskoleknap, og der kommer holdtilmeldingen så frem med det samme. Fungerer akkurat på samme måde som før. Det er de samme oplysninger og den samme visning. Og her er altså inde på køreskolesiden. Jeg kan også prøve at vise jer, hvordan det vil se ud, hvis jeg prøver at filtrere blandt køreskolerne. Hvis jeg nu skriver København, så kan I se, tilmeldt køreskoleknappen, den kommer faktisk frem med det samme. Og det er så kun dem, der har slået deres holdtilmelding til via Drive, som rent faktisk får en reel holdtilmelding, når man trykker. Ellers så vil der blive fremvist en besked til eleven om, at køreskolen ikke har en online holdtilmelding slået til, og de vil så få tilsendt oplysninger omkring det. Så det var lidt om, hvordan I slår holdtilmeldingen til, eller i hvert fald, hvordan den bruges. Og I kan se her, jeg har så fået nogle mails om, at eleven Oliver S. venter på godkendelse, og den tilmelding er modtaget. Jeg kan se, at min Gmail den ikke gider at loade totalt, fordi mit internet det er lidt langsomt. Men nu prøver vi at se, om vi kan finde en frem. Jeg prøver lige at lukke op og ned igen. Og i mellemtiden så må I... ja, jeg skulle nok have valgt en trådet forbindelse. Jeg sidder faktisk på et kontor, som vi lejer med et softwarebureau, og de plejer at have virkelig godt styr på internettet. De behandler ekstreme mængder data, så det bør næsten ikke være et problem, at internettet kunne gå ned her. Men det er simpelthen sket i dag, at internettet blev overbelastet af webinar. Så det er jo en af de uforudsete tekniske udfordringer, man kan støde ind i, som vi nok også har oplevet. Okay, nu kan I se her, at jeg korrekt har fået min mail. Bemærk, at det her det er jo som eleven, der har modtaget en brugerbekræftelse, hvor vi skriver kort til dem, at de nu er klar til at komme i gang, og de kan komme i gang med deres oprettelsesproces ved at indstille deres kodeord som det allerførste. Og der har jeg sådan en smart password generator her, som jeg kan bruge. Boom. Men nu er jeg så logget ind som den nye elev. Nu kan I se her, at som jeg nævnte tidligere, så spørger vi jo ikke om CPR-nummer og elevens adresse fra start af, da de skal kunne tilmelde sig deres køreskole nemt og hurtigt. Så det vi så har gjort, det er, at når eleven logger ind for første gang, så får de fremvist en digital P23, eller i hvert fald de samme oplysninger, som vil fremgå i P23. Og der kan jeg så indtaste et personnummer, så vi prøver at skrive nogle ting her, og så kan vi sige, jeg skal også lige min adresse, yes. Og jeg kan se, at kategori B er valgt, det er ligesom det skal være. Jeg trykker fortsæt. Eleven får en besked om deres P23 gennem succes, hvilket vil sige, at eleven faktisk har adgang, så snart de logger ind i Drive, til en næsten færdigudfyldt P23, altså med det, der skal udfyldes fra start af. Og der vil de så kunne se, hvis I har lavet nogle bookinger eller kalenderaftaler, vil kunne se dem med det samme. De vil også kunne se de nyheder, som kommer frem. Hvis I har skrevet nyheder til eleven, som I gerne vil have, de skal læse. Vi har lavet en standard nyhed for at hjælpe dem i gang med det samme.
og ellers så har de adgang til deres profil, deres lærers profil, deres hold, deres lektionsplaner og deres P23. Og I kan se her, vi har lavet sådan en lille ny sidebar åbner og lukker her, hvis jeg har bemærket den, som gør, at man kan få en større visning af sin kalender. Så det var lidt om holdtilmeldingen på Drivey. Jeg tror, hvis I har nogle spørgsmål til, hvordan man sætter koden ind på sin hjemmeside, så vil jeg gerne vise det. Men hvis der ikke er behov for det, så vil jeg selvfølgelig ikke bruge tid på det. Så vil jeg hellere spørge, om I har noget, som I godt kunne tænke jer at vide. Altså nu hvor I tilmelder det her online elevtilmelding webinar, har I fået svar på de spørgsmål, som I godt kunne tænke jer, eller kunne I godt tænke jer, at jeg kom ind på nogle andre emner, som jeg ikke har dækket? Eller har I nogle helt generelle spørgsmål, som vi kan bruge tiden på at svare nu? Fordi kl. 10.40, der starter vi så på vores digital lektionsplans webinar. Og der er mange ting, jeg også skal igennem. Så jeg tænker, at jeg lige vil kigge jeres spørgsmål igennem. Det ser ikke ud som om, der er kommet så mange, udover selve skærmen og internetdelingen. Det er jeg glad for at høre, Morten. Er der nogen, som ikke har fået sat deres holdtilmelding op endnu, som måske godt kunne tænke sig noget hjælp til det, eller som gerne vil have, at vi kontakter os, eller som måske bare godt kunne tænke sig noget mere info, altså omkring find køreskole, hvordan det fungerer, eller køreskoleoplysningen, eller hvis I bare har noget feedback. Altså vi tager jo rigtig meget imod feedback. Hele Drivey er bygget op omkring snakke med kørelærer generelt. Altså vi har egentlig lavet alle funktionerne ud fra, hvordan de kørelærer, vi har været i kontakt med, gerne vil have dem, og vi fortsætter med at rette dem til på næsten ugenlig basis, så I må endelig sige, hvis der er noget. Og ellers så vil jeg lige finde linket frem til det næste webinar, og så linke det i chatten, fordi jeg er ikke sikker på, om jeg har modtaget de mails, som Webinar Ninja sender ud. Det antager jeg har, siden vi har så dejligt mange, der er kommet ombord, men nu kan I lige få det her. Så på den sidste tid, vi har tilbage, der vil jeg faktisk lige vise jer nogle af de små funktioner, som vi er kommet med her på det seneste, som vi ikke har, så vi har vendt lidt ud omkring, men som det slet ikke er sikkert, at de har bemærket. Så nu vil jeg faktisk lige prøve at dele igen. Jeg håber, at skærmen er i orden nu. I kan se her, øverst oppe, der har vi lavet en hjælpefunktion, som hedder vis sidens hjælpeboks igen. Hvis jeg trykker på den, som I kan se, at jeg gør nu her, inden for min køreskole, så får jeg faktisk en guide, som er lavet specifikt til mig, hvor at specifikke elementer vil blive påpeget i min kalender, og det har vi faktisk lavet på hver side. Nu var jeg ikke logget ind som køreskole, jeg var faktisk logget ind som elev, kan jeg se her. Så både til køreskolen, til kørelærerne og til eleven har vi lavet de her små hjælpeguides, som man kan trykke på inden på hver af de forskellige sider. Og I kan også se, at vi har et link til vores supportcenter. Hvis jeg trykker på den, så bliver det videre til vores supportlink, hvor I så vil kunne finde en masse artikler, som er struktureret alt efter brugere, og alt efter hvad der er mest relevant for de specifikke brugere. I kan se eleven, der er noget om P23 og underskrivningen af lektionsplanen og de påmindelser, vi sender ud. Kørelærer, der har vi nogle forskellige typer, og køreskolen, der har vi oprettelsen af de digitale lektionsplaner og andre. Så det er en sådan helt vidensbank, vi har lavet her, hvor vi har
rigtig meget viden, man kan drage på, hvis man har lyst til det, og læse lidt ekstra op omkring de forskellige funktioner. Og ellers så har vi vores hurtige hjælpeguide her med hjælpeboksene. I kan også chatte direkte med os her, hvis I har brug for at svare på noget hurtigt, hvis I trykker chat på supporten, eller har noget feedback, så er I også velkommen til det. I kan også rapportere fejl via den her fejlrapportering, som gør, at det man tager et screenshot af skærmen, og så kan I skrive lidt om den fejl, I er stødt ind i, og så kan I tegne en pil hen til det sted, hvor der er et problem, og så kan I faktisk sende det direkte ind til os. Og på den måde så har vi et enormt effektivt værktøj til at se præcis, hvor I er stødt ind i et problem, og kan rette det meget, meget hurtigt, som I kan se her. Så det skal I være mere end velkomne til at benytte jer af. Derudover så har vi lavet en lille download-menu heroppe. Før der havde vi download-muligheder inde på hver af de forskellige, men den her gør, at man kan, hvis jeg skal så til en anden side, der er den så ikke tilgængelig, fordi det er min profil som elev. Der er ikke noget her, som giver mening at downloade. Der er heller ikke så meget, som giver mening at downloade som elev, udover lektionsplanen, hvis man gerne vil printe den. Men I kan se, hvis jeg trykker på hjem igen, så fremgår min kalender, og så vil jeg faktisk kunne eksportere alle mine bookinger til en CSV-fil, eller en PDF-fil, eller en Excel-fil. Hvis jeg vil logge ind som kørelærer, så vil jeg kunne gøre det samme med mine elever, altså eksportere hele min elevliste og alle mine elevdata, og vi gør det også snart for hvert hold, så du kan gøre det inde på hvert hold, og det samme med lektionsplan og P23'eren, så de hjælpemidler kan I finde heroppe i vores topmenu. Nu er vi ved at løbe tør for tid, så jeg vil lige hurtigt se, om der er kommet noget ind. Ja, så ændrer en holdstatus, som Willem korrekt skriver. I behøver ikke gøre noget, I skal bare sætte linket ind. Alle ændringer laver jeg bare i Drive, så opdaterer selve linket sig selv. Så det foregår totalt real time. I skal bare lave ændringer i Drive, I behøver ikke sætte ny kode ind eller noget som helst. At godkende en elev, som er tilmeldt via systemet, altså det kan jo være, at der er fejl i elevtilmeldingen. Og det kan også være, at der kommer, altså vi har spamfilter på, men hvis der endelig skulle komme en spamelev eller andet, eller en I kan se, som ikke bør starte, eller som har tilmeldt sig den forkerte skole, alle mulige scenarier, hvor det er rart at dobbelttjekke som kørelærer, også hvis I har aftalt noget med eleven på forhånd. Og de kan ikke, eleverne kan, der bliver spurgt, kan eleven kun til, ja, jeg læser også de spørgsmål op. Der bliver spurgt, om det var dobbeltkonflikt at godkende en elev, som er tilmeldt via systemet. Det var mit svar på, om altså de her scenarier, hvor det kan give god mening at kontrollere de elever, som skal godkendes. Og det første spørgsmål var fra dygtig bilist, hvad hvis man ændrer en holdstartsdato for ens egen profil, skal man så kopiere en ny kode, eller hvordan? Der var mit svar, at det behøver man ikke. Koden den opdaterer sig selv, så snart de laver ændring i Drive. Der Kenneth Vestergaard spørger, om eleven kun kan se sin egen køretid i kalenderen, eller om de kan se alle andres og eventuelle huller. De kan kun se deres egen tid. Kalenderen fungerer på den måde, at køreskoleloginet ser alle tider i kalenderet, der hvor det vi kalder vores admin-bruger. Kørelæreren ser sin egen tid og alle sine elevers tider i kalenderen. Og eleven ser kun sine egne tider eller åbne tider. Det vil jeg komme lidt mere ind på i vores sidste webinar omkring de forskellige booking-typer. Men det fungerer på den måde, at vi har det, vi kalder de lukkede bookinger, hvor at du som kørelærer måske booker en praktisk lektion til din elev. Så er det kun eleven, der ser den lektion, som der er blevet booket til lektionen. Men hvis han laver en åben booking, så kan alle elever på det hold, han eller hun laver booking til, booker ind på bookingen, se bookingen i sin kalender, indtil den er blevet booket, og så forsvinder den så for de elevers kalender, hvor den ikke er blevet booket. Og det samme med teori-bookinger, de vil jo så fremgå for alle de elever, som er på holdet, men ikke for elever på andre hold.
Og jeg kan se, at Willumsen også ganske fint har svaret på de forskellige spørgsmål. Så hvis der er nogen, der har nogle spørgsmål på falderebet, så spørg endelig løs. Og ellers så tror jeg, at jeg vil give jer en lille kaffe-tissepause, inden vi starter på det næste webinar. Husk, at I kan finde linket i den her chat. Og I er stadig velkomne til at stille spørgsmål i det næste webinar. Det starter kl. 10:40, så glæder mig til at snakke med jer igen. Og jeg kan se, at der stadig kommer nogle spørgsmål ind, så dem vil jeg sidde og besvare her de næste par minutter. Og ellers så vil jeg lukke ned for broadcasten, når vi nærmer os tidspunktet. Hvis vi ikke når at svare, og hvis spørgsmålene ikke er tilgængelige efter at lukke ned, så er I velkomne til os at stille dem i vores næste webinar. Dygtig bilist skriver, at Kasper gerne vil hjælpe med noget kode og hold. Det er jeg sikker på, at han gerne vil. I forhold til flere afdelinger, der kan jeg lige lufte for jer, at vi jo har vores koncernbruger. Og det er den øverste bruger, man kan få. Altså det er noget, vi laver, hvis I kontakter os og siger, at vi har flere afdelinger. Vi kunne godt tænke os at blive oprettet som koncern. Det koster ikke ekstra. Men det gør, at I får mulighed for at få en form for superadmin over alle køreskolens afdelinger. Og den her koncern superadmin kan så oprette de forskellige afdelinger som en del af koncernbrugere. Og det betyder, at man kan fordele roller inde i hver afdeling på tværs af de forskellige afdelinger. Så lad os sige, at jeg er oprettet som kørelærer på køreskole A, så kan jeg godt tildele som kørelærer på køreskole B, uden at skulle dobbeltoprettes. Og på samme måde med lektionsplaner. I stedet for at oprette nye lektionsplaner på hver afdeling, så opretter man lektionsplanerne som skabeloner på koncernniveau, og alle afdelinger får så adgang til de her koncernlektionsplaner. Det er skidesmart, og det gør også, at I meget hurtigt kan oprette nye afdelinger, uden at skulle kontakte os, eller skulle bruge mere tid på at bøvle med en masse ting. I styrer det hele selv, og hver afdeling de får så også deres eget holdtilmeldingslink. Så det vil sige, at hver afdeling har deres eget unikke holdtilmeldingslink med deres hold, men I kan godt slå linksene op på den samme side. Så det vil sige, at hvis I har alle jeres holdtilmeldinger på den samme internetside, jamen så slår I bare hvert link ind under hinanden eller ved siden af hinanden, og så kan man se, jamen hvis jeg gerne vil starte på afdeling A, så bruger jeg holdet her. Hvis jeg starter på afdeling B, så bruger jeg holdet her. Og det er noget, som vi med glæde sætter ind i. Det er bare at afsætte møde. Så får vi oprettet som koncern og oprettet alle de afdelinger, I skal bruge. Og så giver vi en intro til, hvordan I også bruger koncernbrugeren. Tommy Søtte spørger, om det kunne være en idé, at eleven kunne se de andre elevers tider til eventuelt bytning af tid. Vores erfaring indtil videre har været, at når elever de ser hinandens tider, så tror de, det er deres egne tider, og det skaber en masse bøvl. Men hvis det er et specialbehov for enkelte køreskoler, så har vi sådan en feature-menu internt i Drive, som gør, at vi kan slå visse features til for nogle køreskoler, og fra for andre køreskoler. Og der kan vi så udvikle, at det skal være en feature, om elever skal kunne se andres kalendere. Det er også noget, vi arbejder på for lærere, altså at lærere skal kunne se hinandens kalendere. Så det, som jeg vil råde dig til at skrive en mail til Willumsen eller mig. Jeg skriver også lige min mail her i kommentarsporet, så I kan kontakte mig bagefter, fordi så kan vi sætte det op til jer. Og jeg skriver også Kasper Willumsens mail. Fordi vi sætter jer gerne op til altså alle de her ting, laver vi gerne for jer. Vi skal bare have en snak om det, og så finder vi ud af den bedste løsning i fællesskab.
Gabriella spørger, om kalenderen kan synkroniseres med ens eje, eller man kan kun downloade ens aftaler. Det kan den. Man kan sagtens synkronisere med privatkalender. Det vil jeg komme mere ind på i vores sidste webinar, som er omkring bookingsystemet. Så vil jeg vise jer helt præcis, hvordan man synkroniserer med sin egen kalender.